December er normalt den måned, som føles længst. Men ikke her i det lille hyggelige studie. Her flyver tiden afsted, når man er i godt selskab. Men når vi overhovedet alt det, vi skal nå inden jul? Følg med her og få svaret. Hej og velkommen til MGS julekalender. I dag er det 12. december. Og i dag er der kun 12 dage tilbage til jul. Juppi! Husk næshuren, Mark. Nej, Malte. Ja, så i dag skal vi tale om juletræ og julepynt. Hvordan man putter julepynt på sit træ. Ja, det er sjovt. Ja. Tak. Så kører juletræet. Ja, min mor putter jo julepynt. Måske girlander, og det er forskelligt. Og ja, sådan er det jo. Hvad putter din mor på? Ja, hun putter... julekugler. Julekugler og små julemænd og lys på træet og blomster og en stjerneform og glitter rundt omkring og så kan jeg kusse mere. Ja, sådan nogle fælder man ud i skovene eller på sådan en baseret juletræ og sådan. Det er jo smart, der er nogen, der gør det. Ja, det er sådan, alt det bark, der ryger, og træerne ryger. Tænk på regnskoven og sådan, og alle vores papir, vi smider ud. Det er jo sådan nogle træer, det papir bliver bygget ud af. Ja, det er jo smart. Det er jeg ked af. Ja, det kan jeg godt forstå. At folk er sådan nogle gris med at smide papir ud. Ja. Det skulle heller genbruge det, fordi... Der ryger en regnskov hver et, sådan et træ hver gang, der forgår et stykke papir, så ryger der et træ. Ja, det sådan synes jeg også er sjovt. Det er rigtig sjovt. Så er det væk. Hvad sagde du? Det er rigtig sjovt, at de gør sådan noget. Men sådan er det nogle gange lige. Jeg kan ikke lave om på tingene, Mark. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Happy New Year. Oh, Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Happy New Year. Hej. Hej. Glædelig jul. Og godt 2 år.